Meget skeptisk her. Det vil jeg mene. Det er jeg sgu. Hvad forventer du af? Jeg forventer da at blive overrasket, helt klart. Og jeg forventer da, at jeg bliver hypnotiseret. Men altså, jeg er meget skeptisk. Det må jeg sgu ærligt indrømme. Jeg tror ikke helt på det. Så hvis der stadig er nogen, der sidder ude, det kan jeg se, der er lige præcis. Ja, med et øjeblik, der sidder en sorte t-shirt, ikke? Og med et øjeblik, så får du lov til at rejse. Der er ligesom et par af de andre, hvis hænder stadig sidder fast. Så vil de bare låse sig endnu bedre fast. Så dem, hvis hænder stadig sidder fast, bare rejse jer med gang og føler, at de sætter sig dobbelt så godt fast. Ligesom hænderne bare suger sig mere og mere fast. Ligesom om de får deres eget liv rigtig, rigtig godt. Der står hernede en sorte t-shirt. Du kan komme op på scenen, men du vil ikke kunne få hænderne fra hinanden, før du kommer herop og sætter dig på den stol. Ja, seriøst. Okay. Og herren, der sidder, der står i den så. Jeg tror ikke helt på det. Guitargud. Det var sjovt, du har vundet! Ja! Kom så op og hold lige til. Jeg vidste det! Altså, jeg vil godt takke alle. Hvad er det her, hvis vi kan sige det højt? Nej. Et løg, okay. Jo mere man spiser, jo bedre får man det bare. Ej. Ja, der kan være ligesom, at man lige skal have skrællet ovnen lidt der, hvis det er æble. Det kan være sådan lidt. Nu får en taber, I spiser løg, altså. Altså, det er en vandmelon jo. Ja. Jeg er meget overrasket, det må jeg sgu ærligt indrømme. Altså, jeg var meget skeptisk til at give ind. Og ja, alt. Altså, alt det ligger 100% klart for mig. Der er intet der. Men det er jo ligesom, altså, du bliver tankestyret, og det er underbevidstheden, han ligesom leger med. Og i form af det, der er det ligesom, at ja, det skal prøves. Ja, det gør jeg sgu nok. Altså. Drej ud derop, det må jeg sige. Hypnose er det bedste i verden! Nå. Ja. Ja, hypnose virker. Det gør det. Tak.